Også fordi de fleste af dem kommer på et eller andet tidspunkt, når de har siddet der i 10 år, så er mor så psykisk dårlig, som ikke længere kan sende dem tilbage, så får lov at komme ud. Der har altså gået 10 år, og 10 år er rigtig lang tid af det barns liv. Og vi ser jo de der vågne, vi ser jo, hvordan de fylder op på vores lukkede institutioner, fordi de ikke har haft et normalt liv, de ikke har haft en mulighed for at få en almindelig tryg barndom. Og vi ved, at de få, der har fået lov at komme ud i disse Røde Kors undersøgelser, de fungerer langt bedre. Så det skal være mit håb. Jeg har taget en lille pjece med, og jeg håber, at det vil jeg lægge ved indgang. Jeg håber, at nogen af jer vil gå ind og skrive under på hjemmesiden, men jeg håber jo allermest, at de ledende radikale, der sidder og forhandler med socialdemokrater og ikke vil sige, det bliver jo ikke dyrt. Det er jo ovenkøbet, det er jo noget, der kan gøres, fordi i forhold til alle de kræfter, der bruges på psykologer og psykiatere og hjælpere og hvad ved jeg, så vil de pludselig have en mulighed for i hvert fald, måske ikke at få et arbejde i denne tid, men i hvert fald at kunne klare deres egen familie, i hvert fald at være forældre for deres børn. Så altså, jeg mener virkelig i forhold til at lade dem sidde der i 15 år, så kommer de til at på en lukket institution, der koster 1 million om året. Det er virkelig cost-benefit også. Men mest af alt, så mener jeg altså ikke et socialistisk samfund med en lang tradition for at hjælpe de skade, kan være bekendt og lade de unge røgne også.